Hej til alle jer Brøndby-fans derude. Jeg håber, I får en dejlig, dejlig jul og et rigtig godt nytår. Jeg tror, for os begge vil vi gerne sige stort tak for støtten igennem her den her halvsæson. Mig og Lebo Gang Pige, vi vil ønske jer alle sammen en glædelig jul og et rigtig, rigtig godt nytår. Holder du dig mod jul? Ja. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er sgu mærkeligt. Få det her kort. Han holder ikke jul. Hej alle sammen. Jeg vil gerne ønske jer en rigtig glædelig jul og et rigtig godt nytår, så glæder mig til at ses i det nye, og tusind tak for støtten. Hej alle sammen. Det er Risse Domisi fra Brøndby. Jeg ønsker alle sammen en god jul og godt nytår. So I would like to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year and a successful year at the end of it. Take care of yourselves and hope the kids enjoy it. Ja, det har været en fornøjelse som ny. Specielt har det været en dejlig oplevelse at komme på Brøndby Stadion hver gang, så det siger vi mange tak for, og håber også, at vi ser mange af jer tilbage i foråret. Jeg var med på vognen, Christian Gregor Jacobsen. Tak for støtten i år. God jul. Godt nytår. Merry Christmas and Happy New Year. And thanks your support. It means a lot to us. Vi håber, I kommer til at fejre det meget med jeres tætteste familie og venner. Og så håber jeg, at vi alle sammen kommer godt ind i det nye år. Og at vi får en masse succesoplevelser med Brøndby IF. Ej, hvor ryster du noget over det? Frederik Holst her. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Jeg håber, I kommer godt ind i det nye år med venner og familie.